Leila her. Velkommen til. Jeg vil nu guide dig igennem en meditation, jeg kalder regnbuemeditationen. Og den her, der er ved at starte, jeg arbejder altid med 8 farver, og jeg vil starte fra den øverste farve i regnbuen, magenta, den violette, kongeblå, blå, grøn, gul, orange og rød. Det er mere, så du ved, hvilke farver jeg går igennem. Og det gør ikke noget, du hverken ser dem, eller hører dem, eller smager dem. Bare følg med. Og så oplev det, du oplever. Sæt dig godt til rette, eller læg dig, hvis det er bedst for dig. Gør dig behageligt. Og så bare lige lad roen falde på dig. Sådan lige luk øjnene. Træk vejret ind igennem næsen. Og meget gerne et par gange. Ind igennem næsen. Dybt, fylde lungerne, udvide brystkassen. Og når du ånder ud, så slapper du af. Og det kan godt være, der kommer en tanke, eller to, eller tre, eller flere. Du mærker noget i kroppen, eller følelser, der dukker op. Anerkend det, som bølger ved havet, de kommer og går. Og det eneste, du skal gøre lige nu, det er bare at have opmærksomhed på din vejrtrækning. Forestil dig så nu, at rundt om dig, foran dig, over dig, er en regnbue. Og det er ikke sikkert, at du ser den, eller hører den, eller fornemmer den, men den er der. Du trækker vejret ind, og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du alle farverne med ind. Ind igennem næsen, ned igennem hele kroppen. Og de her farver, de løsner og renser og opløser alt, hvad de kan. Og når du ånder ud, så slipper du alt det, du ikke har brug for mere. Spændinger, der har været i kroppen. Du bliver ved med at trække vejret ind og ånde ud. Find din helt egen rytme, som passer til dig. Den kan variere i løbet af meditationen. Og det er helt fint. Så arbejder alle farverne i regnbuen dybt inde i dig. Og der lader du den bare arbejde. Behøver ikke at tænke på dem mere. Så bevæger vi os nu ind i hver eneste farve i regnbuen. Vi starter med farven magenta. Det er sådan en pinklignende farve. Den fylder hele det rum omkring dig. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du helt automatisk farven med ind. Og den løsner og renser og opløser alt, hvad den kan. Mens du blidt trækker vejret ind. Ånder ud. Så gør farven magenta lige præcis det, du har brug for. Den løsner, renser, opløser. Spændinger, uro eller noget helt tredje. Så slipper du blidt opmærksomheden på farven magenta. Og så bliver rummet, eller det omkring dig, hvor du nu er, sidder eller ligger, bliver nu fyldt med den violette farve. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du farven med ind, og den løsner, renser, opløser igennem hele kroppen. Masser af violet farve ind, løsner, renser, opløser. Og hvis du mærker det som sådan en sitrende i hårrødderne, er det bare den violette farve, der er ved at løsne de spændinger, du eventuelt har der. Og du bliver bare ved med at trække vejret ind og ud. Og lad den violette farve løsne, rense, opløse.
Så slipper du blidt opmærksomheden på den violette farve, bevæger dig videre ind i den kongeblå, som nu fylder rummet omkring dig, der hvor du er, sidder eller ligger. Du trækker vejret ind. Så trækker du helt automatisk den kongeblå farve med ind. Og den løsner, renser, opløser. Masser af kongeblå farve ind. Løsner, renser, opløser. Endnu mere kongeblå farve ind. Løsner, renser, opløser. Og hvis du lige nu mærker, at det ligesom presser omkring panden, imellem dine øjne eller ud i ørerne, om i nakken, så er det bare den kongeblå farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Så lad bare farven arbejde, mens du blidt fortsætter med at trække vejret ind, ind igennem næsen, og når ud igennem næsen. Masser af kongeblå farve ind, løsner, renser, opløser. Så bevæger du dig videre ind i den blå farve, som fylder rummet omkring dig. Og husk ikke, at du ser den, eller hører den, eller smager den, men den er der. Og hver gang du trækker vejret ind, ind igennem næsen, så trækker du helt automatisk den blå farve med ind. Og den løsner, renser, opløser de spændinger, den nu kan hjælpe med at opløse. Masser af blå farve ind, løsner, renser, opløser. Endnu mere blå farve ind, løsner, renser, opløser. Så mærker det som spændinger i halsen, ligesom om at du bliver kvalt eller har lyst til at rømme dig. Så er det bare den blå farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der i halsen. Det kan også være hen over skuldrene. Bare lad den blå farve arbejde og gør det, den du har brug for i dag. Mens du blidt fortsætter med at trække vejret ind. Masser af blå farve ind. Løsner. Renser. Opløser. Endnu mere blå farve ind. Løsner. Renser. Opløser. Så bevæger du dig videre ind i den grønne farve, som fylder rummet omkring dig. Uanset om du sidder eller ligger, så har du den grønne farve rundt om dig. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du helt automatisk den grønne farve med ind, ind igennem næsen. Og den løsner, renser, opløser alt, hvad den kan. Masser af grøn farve ind, løsner, renser, opløser. Hvis du mærker det som spændinger omkring brystkassen, om imellem skulderbladerne, ind i ribbenene, hjertet hopper lidt ekstra eller bliver uroligt, så er det bare den grønne farve, der er inde og løsne de spændinger, du eventuelt har der. Masser af grøn farve ind, løsner, renser, opløser. Endnu mere grøn farve ind, løsner, renser,
opløser. Endnu mere grøn farve ind. Løsner. Renser. Opløser. Mens du blidt bare trækker vejret ind. Og ånder ud. Så bevæger du dig videre ind i den gule farve. Den gule farve er nu rundt om dig. Uanset om du sidder eller ligger, så er den rundt om dig. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du helt automatisk den gule farve med ind. Og den løsner, renser, opløser. Masser af gul farve ind. Løsner, renser, opløser. Alt, hvad den kan, mens du blidt bare trækker vejret ind, ånder ud. Og hvis du lige nu mærker, at det spænder i solar plexus om på ryggen, sådan i det bælte, der er rundt om dig der, så er det bare den gule farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Bare lad den gule farve arbejde, mens du blidt fortsætter med at trække vejret ind, ånder ud. Masser af gul farve ind, løsner, renser, opløser, mens du blidt trækker vejret ind igennem næsen og ånder ud igen. Så bevæger du dig videre ind i den orange farve, som nu fylder rummet omkring dig. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du helt automatisk den orange farve med ind. Og den løsner, renser, opløser alt, hvad den kan. Spændinger, du ikke har brug for mere. Og hvis du mærker, at det sådan gør ondt i underlivet og om i lænden, så er det bare den orange farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Bare lad den arbejde, mens du blidt fortsætter med at trække vejret ind. Og ånd ud. Masser af orange farve ind. Løsner, renser og opløser. Masser af orange farve ind. Løsner, renser, opløser. Mens du blidt trækker vejret ind igennem næsen. Og ånder ud igen.
Så bevæger du dig nu ind i den røde farve. Den røde farve er rundt om dig, og hver gang du trækker vejret ind, trækker du helt automatisk den røde farve med ind, ind igennem næsen. Og den løsner, renser, opløser alt, hvad den kan. Masser af rød farve ind, løsner, renser, opløser. Og du mærker det sådan sitre i benene, knæene, fødderne, ballerne, så er det bare den røde farve, der vil løsne de spændinger, du har der. Lad den røde farve arbejde og gøre det, du har brug for i dag, mens du blidt fortsætter med bare at trække vejret ind. Ind igennem næsen og ud igennem næsen. Trækker vejret ind. Ånder ud. Masser af rød farve ind. Løsner, renser, opløser. Mens du blidt trækker vejret ind igennem næsen. Ånder ud igennem næsen. Nu har du været igennem en rejse i alle regnbuens farver, og nu vender regnbuen tilbage. Det kan være, at du nemmere kan mærke den, eller fornemme den, se den for dit indre blik. Og lige nu, så er du trådt ind i regnbuen igen, for lige at bare trække vejret ind, og lige lade dig risle igennem alle farverne i regnbuen. Og mærke, hvad det gør ved dig i dag. Masser af regnbuefarve ind. Fylder nu hele din krop, så du sitrer i alle regnbuens farver. Masser af regnbuefarve ind. Fylder nu hver eneste celle i din krop rundt om dig. Masser af regnbuefarve ind. Det er som at bade i alle de her farver. Og du behøver ikke at tænke på dem eller se dem. Du trækker bare vejret ind, ånder ud, og lad farverne i regnbuen gøre det, du har brug for i dag. Så er det ved at være tid at vende tilbage efter meditationen. Og det kan du eventuelt gøre ved at tage tre dybe indåndinger helt ned fra under fødderne af. Forestil dig det. Dybe vejrtræk ind igennem næsen. Og det er simpelthen for at markere eller lige at blive bevidst om, at nu er denne her meditation færdig. Og på den tredje udånding vender du stille og roligt tilbage til enten den stol, du sidder på, sengen, du ligger på, eller hvor det nu er, du befinder dig. Og ved den tredje udånding også, der kan det være, at du lige har lyst til at strække kroppen, bevæge hænder og fødder. Og når du er klar, kan du åbne øjnene og stille og roligt at vende tilbage til der, hvor du nu er. Sådan lige at samle dig og anerkende, at du har været igennem meditationen. Mærke, opleve, hvad den har givet dig.
Og så vil jeg ønske dig en fortsat god dag, og jeg håber, du har nydt at rejse gennem regnbuens farver. Rigtig god dag. Vi høres ved.